Indadgående selvfølgelig, når vi sejler ind i havnen, modsat dem, der kommer ud, de er udadgående. Og når vi er indadgående, så har vi den røde på bagbords-side. Det, der er vigtigt her, det er også, at vi viger for de både, der kommer ud af havnen. Det er dem, der har førsteretten, hvis det er en smal havnepassage. Når vi sejler ind i havnen her, så er det også super vigtigt, at vi har gjort vores fortøjninger klar. Vi har 2 om bagved, og så har vi 2 helt ude i stævnen. Det er også vigtigt, at vi har bundet vores fendere på, sådan så vi kan smide dem ud over reglingen, når vi skal lægge til. Når vi sejler ind i havnen, så er det også vigtigt, at vi holder fartgrænserne. Ofte så er det 3 knop, men der står altså ude på havnen, hvor hurtigt vi må sejle. Når vi sejler ind her, så kommer der en motorbåd udad. Det betyder altså, at vi skal vige for den, så jeg holder mig herovre i styrbords side af løbet. Modsat hvis jeg kom ud af, så var det mig, der havde retten til at komme ud af havnen først. Så var det altså ham, der sejlede ind, der skulle vige for mig. Så er det også vigtigt, at jeg orienterer mig. Det kunne være på min GPS eller på min havnelos. Orienterer mig, hvordan havnen ser ud, så jeg er klar på, hvad der venter mig, når jeg sejler ind i havnen. For eksempel her i Bogense, der er der en ny og en gammel havn. Det er altså vigtigt, at jeg har besluttet mig inden, hvor jeg gerne vil hen. Også når jeg runder sådan en runding som det her, så lav et stort sving, sådan så du kan se, om der kommer nogen både imod dig, så du ikke skal vige i sidste øjeblik. Når jeg lægger til her, så er det rigtig vigtigt, at jeg tilpasser farten efter omgivelserne. Nu er der ikke så meget vind, så jeg behøver egentlig ikke så meget styrefart, nu når jeg ikke driver så meget. Men jeg skal stadigvæk lige huske, at jeg skal helt ind til målen og nå at bremse, inden vi rammer båden op foran selvfølgelig. Lige så stille kan jeg glide ind her. Nu kan jeg begynde at dreje til bagbord, så vil båden selv rette sig ind.